Med sikre skridt og et smil på læben afslørede kronprinsesse Mary sammen med illustrator Per U. Jørgensen årets julemærke på Københavns Rådhus. En dejlig juletradition, der støtter de danske julemærkehjem. Der var vidunderlig julemusik fra Stig Rossen og de søde julemærkebørn. Og efter afsløring gav kronprinsessen sig god tid til at tale med de fremmødte julemærkebørn. Nå, vi klarer det godt. Var det sjovt? Inden det var tid til afgang. Kronprinsesse Mary, please look this way. Kronprinsesse Mary, thank you very much. Billedbladet